Ja, og så er vi altså tilbage efter Morten Divskud har budt velkommen her til alle de gæster, der sidder live i hallen. Og til jer, der sidder med hjemme i stuerne, så er vi altså ved at være klar til aftens første kamp, som jo er mellem Malte Hammer Reinke fra Fight Team Kolding og Talal Al-Amar fra, Frederikshavn MMA. Julie, kender vi noget til de to? Fordi jeg ved, at Malte skulle have kæmpet oprindeligt i Brøndby, men måtte trække sig med en skade. Har vi ellers noget sådan kendskab til dem? Nej, ikke super meget. Det er jo svært at finde noget på nogen, som ikke har kæmpet før. Men så kan man gå ind og snakke lidt om klubberne, hvor Fight Team Kolding jo er en ikke så stor klub, men det er en primært grappling-klub. De har jo deres MMA, men de har også deres Submission Fighting Championship her en gang om året, som de står for. Så der er jo ikke nogen tvivl om, at det er en grappling-klub. Og så har vi Frederikshavn MMA, som også har masser af brydning. Så vi ser nok to fightere, som gerne vil på gulvet og ikke er bange for det. Det tror jeg, du er ret i. Og første mand er altså på vej her. Det er altså Malte Hammer Reinke. Smilet på, han ser klar ud. Jeg så ham tidligere i dag under indvejningen, hvor han altså så rigtig klar ud. Han ser stærkt ud. Og det er jo så spændende at se, om den unge herre her i hans debut her i aften kan gå ind og få aftens første sejr også. Ja, og det er jo det, når de er så nye begge to. Hvem er bedst til at ryste nerverne af? Det er primært personlighed, vi nok får at se, hvad er det, de går ind og byder ind med, fordi man kan have nok så mange planer. Men når det er første gang, og nerverne de kommer på, så kan det være svært at få det hele i spil. Det kan være svært at høre sit hjørne. Man får lidt tunnelsyn. Det kan være, at man ikke har så mange kræfter i armene, som man regnede med. Det er sådan lidt klassikeren for, når man er helt ny i det. Så vi skal jo ind og vi skal se, hvad bliver det vildt kaos? Kan de agere i det? Eller bliver det en stille og rolig kamp, hvor de lige skal mærke hinanden an? Det er der ingen tvivl om, og det er jo altid spændende at se, og det er det, der også viser lidt, hvor de er henne, hvor hårdt de måske har været presset hjemme i klubberne. Fordi der er stor forskel på, om du har været igennem nogle hårde sparringer, så du har prøvet det her pres, så er der selvfølgelig presset på publikum også. Men det her med at træde op på en scene, hvor man skal præstere foran en masse mennesker, det har helt klart noget at sige. Og så ser vi altså også hans coaches i hjørnet, som også er ud over Fight Team Kolding, også er fra Haderslev Grappling, tror jeg de hedder. Tidligere dansmester i MMA. Og sammen med ham, Martinus, som også har et stort grappling-stævne. Nogle dygtige folk i hjørnet i hvert fald. Og her har vi fra Frederikshavn MMA Talal Al-Amar, også kaldet Tito, som altså er klar til sin by her i aften. Og det vil jeg måske ikke nævne før, men han er altså en spændende fighter, som er kommet hele vejen fra Frederikshavn her til Aarhus for at tage sin debut i middleweight. Ikke lige at kappe knæsen af der. Det var tæt på. Og det her pres, Julie, som vi har snakket om mange gange før, det er jo selvfølgelig altid spændende at se, hvordan sådan to unge kæmper. For det første, det er jo selvfølgelig første gang, det træder buret, men også det her med at komme ind til først en topmand, bagefter komme ind til et forbund, der tjekker en af, og træde ind på en scene, hvor publikum lyser på, og nu skal man ind og præstere, ikke? Kan man lide det, eller er det med til måske at sætte en lidt under pres? Welcome to the first fight here to MMA Gala Volume 27. Let's introduce you to the two fighters, and let's start, ladies and gentlemen, in the blue corner. From Fight Team Kolding, here in Denmark, with the age of 22 years old, 188 centimeters high, and a record of 0-0. Please, ladies and gentlemen, give a big, warm welcome to Malte Hammer Reinke! Ladies and gentlemen, in the red corner from Frederikshavn MMA, here in Denmark as well, with the age of 20 years old,
185 centimeters. A record also 0-0. Please, ladies and gentlemen, give a warm welcome to Talal Al-Omar! Amateur middleweight fight. Så er vi altså klar til aftens første opgør i middleweight, minus 83,9 kilo. Malte Hammer Reinte og Talal Al-Omar fra Frederikshavn MMA. Low kick af Talal. En inside low kick af Talal Al-Omar. Altså sjovt at se, hvordan sådan to kæmper de reagerer på den første på slag og spark. Det er ligesom, der lige er en lille smule elektricitet, der skal ud. Der er helt sikkert nogle nerver, som vi kan se, der bliver testet af her. Kommer Malte ind og får dobbelt bodylock. Prøver på nedtag med en sådan leg trip. Godt forsvaret af Tito, der står og holder godt ned til maven. Ja, lidt som forventet, så vil Malte gerne have den her på gulvet, og det er også derfor, han har presset ham op af hegnet. Og vil nu forsøge at få fat i et ben for at få ham ned. Lige præcis, og det er også det, man tydeligt kan se, at Tito han lige nu forsvarer meget op med at holde afstand ved at holde fast på grebene, så han kan bryde, som man gør her. Og hans modstander får altså lige, Malte får lige en helstilling om, at han altså ikke må holde fast i buret. Fordi det gør jo altså, at man har en lille smule forskel. Ned til kroppen. Og der bliver diskuteret lidt om knæet i hovedet. Jeg så ikke noget i hovedet. Det gjorde jeg heller ikke her. Og det er altså en diskussion lige nu om, hvorvidt det knæ det rammer Talal i hovedet eller på næsen. Han tager sig i hvert fald til næsen lidt, og så bliver en kort henstilling, og så tror jeg ellers, at dommeren sætter kampen i gang igen. Med lille 1 minut tilbage her af første omgang. Og så er vi altså i gang igen. What overhand right. Lidt afventende. Godt low kick igen af Tito. Kommer ind på overhand right der igen. Skifter kampstillingen. Tydeligere Malte, han gerne vinder på at tage ned til en, der prøver Talal at skyde ind. Bliver spurgt ned på alle 4 turtle. Så er vi altså Malte Hammer Reinte på toppen for første gang i aften i side control. Med små 25 sekunder tilbage. Prøver stille og roligt se, om han kan bibeholde topkontrollen. Kontrol her med Malte, der lige får sat det på slagen her. 10 sekunder tilbage. Ja, fint. God ground and pound. Viser tydelighed for at prøve at vinde runden. Ja. Og så er vi altså i anden omgang her mellem Tito og Malte Hammer Reinte. Og en lille smule filt mellem kæmperne. Så er der altså gang i stemning og i kampen her. Det er fint med lidt beef, men det skal selvfølgelig også passe på, at de ikke går hen og... Der skal stadig være respekt mellem kæmperne. Jeg forstår selvfølgelig stresset og alt det, der fylder, men altså lige meget hvad, så er det respekt, der kommer først. Jeg fornemmer lidt showman ved Tito her. Det virker sådan. Ja, der man er lige hen og sige til ham, du bliver nødt til lige at respektere, at vi har rammer og regler og sportsmanship her. Præcis. Og fint lige at give en lille henstilling, uden at der bliver noget ved det ellers, og så videre til anden omgang. Ja, dommeren er godt klar over, at vi har med 2 nye kæmper at gøre her, så han skal nok lige få styr på dem.
Og med coaches ud af burt, og så er vi næsten klar til anden omgang, ja. Malte Reinke, Talal, Alamere. Ja, der bliver ikke hilst. Der bliver ikke hilst den her gang. Nej, nu er der altså beef imellem kæmperne. Ja. Men så må de afgøre det ved fighten. Ja. God højrekryds her af Malte Reinke, der rammer med slagene. Presser hårdt på. God slag her. Kan han afslutte det her i en omgang? Og der kommer sejr til Malte Reinke, der altså vinder på TKO i anden omgang. Og altså går ind og afslutter kampen og viser, at han altså har det, der skal til for at komme videre. Ja. Med sin første sejr som amatør. Tydeligt at se, at lige når han lugtede en lille smule blod, så han sin chance og tog den, og fylder altså op på det med det samme, og fortsætter med slag, og så har vi altså den første TKO-sejr i aften, som altså også gør, at vi har den første afslutning. Super flot af Malte Reinke, fordi man kan godt, og det er jo det, som man tit ved, hvis man er en, der går ind og en showman, og godt kan lide at provokere, og gerne vil provokere, jamen, så er det lidt for at hælde modstanderen ud af kurs, men Malte, han får altså... Og så vi ser her, god ground and pound, bliver ved med at bare holde tryk på, indtil dommeren skrider ind, præcis som man skal. Ja. Vi skal have et endeligt resultat her på kampen, som vi allerede kender super godt til. We found a winner of the first match, and by TKO, 20 seconds into the second round, we have a winner in the blue corner, and winner Malte Reinke. Malte. Aftens første kamp, aftens første sejr, aftens første finish. Hvordan er det at lige pludselig komme ind i en medalbur og så tage sin sejr så hurtigt? Det er fedt at starte sådan en fed aften ud, hvor vi er 3 kæmper for Kolding, og så vi kæmpe. Så det giver bare en god stemning fra start af. Så de andre 2, de kommer ind og smadrer deres modstander lige sådan. Det virkede lidt som om, at da kampen sådan stille og roligt skred frem, så begyndte du at få lidt mere, hvad kan man sige, troen på, du ligesom mærke afstanden. Og der kom en lille smule beef, der var noget med et knæ. Hvordan ramte det knæ der? Altså, jeg synes selv, at det ramte i maven, men han følte, at det ramte lige på tuben af næsen. Men det kan ske. Malte, nu har du sejren i aften. Vi ved, at vi kommer til Kolding til næste år. Får vi lov til at se dig på igen, når vi kommer til Jylland til næste år? Det gør jeg i hvert fald. Malte Reinke med TKO-sejr!